Velkommen til denne video. I dag så skal vi lære jer, hvordan man laver den der. Så første tip. I skal have en trampolin. Andet tip. I skal have et liv. Og tredje tip. I skal kunne hoppe. Fjerde tip. Og det her nok kun 4 tip. Og så går vi over og laver noget andet. Så fjerde tip. I skal kunne hoppe. Og så, eller så skal I kunne lande jer fremad. Men så før I lander jer fremad, altså så når I begynder at komme opad, så begynd at gøre jer fladmast. Sådan her. Og så bare skub fremad med fødderne. Sådan. Nu skubber I fremad. Og så gør I sådan her. Og så nu skal vi lave en anden ting. Og hvad skal det være? Ja, hvad skal det egentlig være? Vi kommer til at være, når vi har fundet ud af det. Ja! Så ser I en sej mester Mangiaki. Og han laver lige der witty dabun. Og vi har stadigvæk ikke fundet ud af, hvad vi skal gøre. Så vi cutter sgu lige igen. Se, kom lidt! Vi skal ind på den der marker, selvom vi ikke må. Og så løber vi af. Det er fucking ulovligt. Så tror jeg ikke, vi skal gøre det alligevel. Vi gør det 5 gange. Okay, vi ses. Og så bro, vi skal lige passe på bilerne. Kom her nu. Fri vejen. Fuck, vi gjorde det. Jeg plukkede en blomst. Det er ulovligt, det her. Det er fucking ulovligt. Ja. Please ikke meld os til politiet. Vi gør det bare for jer. Men vi kommer nok til at sige undskyld og sådan noget, så det kommer til at være alt sammen godt. Fuck, han knækkede en plan. Vi skal lige have 5 sekunder stille for den her blomst. Er det nok tid? No. Så er vi færdige for i dag. Nu, ja, vi skal have en til blomst, fordi vores blomst er knækket. Vi cutter lige nu. Ja, vi fik ikke en til blomst. Ses. Hop. Jeg skulle lige cut. Jeg skulle lige vise jer hans hund. Edition! Nu går vi ud og laver noget mad. Og til Hugo HS. Ja, der kommer billeder af den lige nu.